Ja, klokken er 9, så vi vil stille og roligt starte det her webinar. Goddag og velkommen til dette webinar fra BuildingPoint Scandinavien. Mit navn er Brian Jøng. Jeg arbejder som softwarespecialist og udvikler for BuildingPoint Scandinavien. Og i dag skal vi se på vores nyeste udvikling, som hedder CCS Assignment. Det er et klassifikationsværktøj. Hvorfor har vi valgt at lave et klassifikationsværktøj? Det er fordi, når vi snakker med mange af vores Tekla-brugere, så fortæller de os, at de ofte møder krav om, at deres modeller skal være klassificeret. Klassificering kan ofte være et tungt arbejde at gå i gang med. Det kan ofte være manuelt, og det kan ofte tage rigtig lang tid. Da klassificeringsprocessen er ofte noget, der er struktureret og har en syntaks, er det faktisk noget, man godt kan sætte i en automatisk opsætning. Så derfor har vi lavet det her program, som kan gøre det mere automatisk for en, som ikke kan sidde med det her manuelle arbejde. Selve vores værktøj tager udgangspunkt i det klassifikationssystem, der hedder CCS. Der findes rigtig mange klassifikationssystemer ude i marken, men vi skulle ligesom starte et sted, og vi har valgt at starte med CCS-systemet. Fremtiden for dette værktøj kan sagtens være, at man udvikler det til andre systemer, da værktøjet er forholdsvis åbent og kan videreudvikles. Det var lige min korte introduktion til værktøjet. Nu vil jeg gå til en live demo og præsentation af værktøjet over i Tekla Structures. Så vi klikker altså over her til Tekla. Får lige op i fuld skærm. Og lad os se på værktøjet. Her har jeg en model, der skal klassificeres. Den har endnu ikke fået nogen klassifikationer. Jeg har værktøjet herover i vores sidepanel. Det kommer automatisk herover ligge, når først man har installeret det og fået en licens. Alt det kommer jeg lidt tilbage til senere. Lad os prøve at starte værktøjet. Første gang man starter værktøjet, vil det spørge efter en licens. Jeg går ind her og siger, at jeg har en licens. Jeg siger browse. Browser til der, hvor jeg har den liggende, og trykker åben. Værktøjet kommer op, og selve menuen her, der har vi ligesom to områder, vi arbejder med. Vi har det, vi kalder alt det, der er klassificeret, som kommer op i listen her. Og så har vi herover alt det, der ikke er klassificeret, som kommer op i listen her. Men for ligesom at komme i gang med værktøjet, skal man først lave en mapping, så programmet ved, hvad er det, vi vil klassificere, og hvad skal det klassificeres med. Selve mapping kommer ikke med for værktøjet fra start. Det er altså en, man selv skal sætte op første gang, man bruger værktøjet. Det vil sige, at man går også ind her i CCS Mapping. Der kommer et lidt nyt vindue frem her. Og det, som jeg sagde, denne klassificering, I ser her, står ikke der fra starten. Normalt vil I se noget, der ser sådan her ud. For jeg skal sidde og type en hel masse ind fra starten af her, når vi sidder og arbejder og har denne her live demo, så har jeg på forhånd indtastet nogle informationer. Selve mapping kan ske på to måder. Vi kan gøre det på det, der hedder name og på filter. Jeg vil sige, at name er lidt den hurtige og nemme måde at gå til, hvor filter er den lidt mere avancerede, og hvor man kan gøre det lidt mere nuanceret ens klassifikation. Ellers så er det, når jeg kører på name, som jeg gør i dag, så skriver jeg altså navne her på de objekter, jeg gerne vil klassificere. Og de navne her, det er de navne, som hvis jeg går ind og kigger i min model, går ind og kigger her på en bean for eksempel. Lige tager værktøjet lidt herover af. Så er det altså det navn, der står herop. Og der kan se, der har jeg beam, og den svarer til beam her. Jeg har en column her for eksempel. Og der har jeg column her, og jeg har også en column her. Derudover her hernede, der har jeg piles for eksempel. Og igen, piles her, og jeg har også piles herover. Og så fremdeles. Det er altså den måde, vi mapper det hele op på. Hvis man vil vælge at bruge filter, så skal man bare klikke over her. Og så er det altså ens filternavne, man laver hernede, som man kører sin mapping op imod. Og så er det det, som filteret fanger i modellen, der får den specifikke kode, vi har sat ind. Okay, nu kører vi på name, så når man har gjort alt klar her, så kan man bare trykke save, og så er man ude af dialogboksen. Som jeg sagde, det er det noget, vi sætter op en gang. De her, man saver herop, det er altså nogle, man kan gemme, og de kan både blive gemt i ens modelfolder og ens firmafolder, så de kan videre bruges fremadrettet. Jeg trykker save, og vi kommer tilbage til vores hovedmenu her. Nu er vi egentlig klar til at køre selve nummereringen, CCS-klassifikationen, ved at trykke på Auto CCS Label. Så hvis jeg lige klikker på den, så går værktøjet i gang med at kigge hele modellen igennem og lave CCS-kodning. Og nu kommer så op alt det, der er blevet kodet her. Her står de forskellige grupper. Grupperne, man får med navne her, er de samme som de navne, man har tastet ind her.
Og herover så antallet af, hvad der ligger af klassificerede objekter i de her grupper. Så hvis vi nu tager udgangspunkt i den første her, som hedder column, så kan jeg altså ekspandere den ved at klikke her. Jeg kan se, for eksempel her har jeg en, der hedder ULD03, og der er 26 styks, hvis jeg går ind og kigger på den. Så kan jeg se her, at det er alle mine 300x900 profiler, der er klassificeret i den her gruppe, og har fået det her klassifikationsnummer. Jeg kan markere dem alle sammen ved at klikke ned sådan her. Og man kan se, at de også highlighter over i modellen. Det, man kunne gøre lidt smartere, det var, at man kunne gøre det, at man brugte vores Show Only Selected. Og så kunne jeg igen herindfra lave min selection, og så vil I se, hvordan det nemmere highlighter over i modellen. Jeg kan også klikke på en af parterne, og højreklikke og sige Inquire Part. Og så kan vi se, at klassifikationshov, jeg skal lige have over på den rigtige selection, så kan jeg se, at en af vores parter her er blevet klassificeret. Og klassifikationsnummeret ligger også på parten, så man kan tage det videre i sin IFC-eksport eller andet. Det kunne også være, at der var nogle af de her, som jeg gerne ville klassificere manuelt, eller som jeg ikke var interesseret i, skulle komme her, hvor de kom automatisk. Hvis jeg nu synes, jamen altså de tre her, de hører sådan set til et andet sted, så kan jeg gå ind her og sige, jamen den her, den skulle faktisk hedde 11. Og det skulle den her sådan set også. Og det skulle den her også. Så kan jeg altså selv gå ind og manuelt overskrive de her klassifikationer. Og hvis vi lige hopper ud en gang, så kan vi se, hvis jeg lige har ud her, så kan jeg se, at jeg har fået en ny gruppe her, der hedder 11, og der ligger de tre elementer, som jeg nu selv har puttet over i. Og klikker ind, kan jeg se her, at det er de tre, der bliver highlightet her. Så vi kan altså manuelt gå ind og overstyre de her også. Næste ting, jeg vil vise jer, det er selvfølgelig, at vi kan også have objekter, som slet ikke har fået klassifikation endnu. De ligger herovre i den, der hedder 0. Så hvis jeg går over i 0 herovre, så kan jeg se alle de objekter ikke klassificeret, og de kan igen, når jeg selekter dem, blive highlightet i modellen. For eksempel her kan I se, der er en masse vindkryds. Hvis jeg selekter dem alle sammen, så har jeg sådan set et godt view herover, hvor jeg kan se, at min vindkryds er selektet. Og nu kunne jeg putte dem i en CCS-gruppe, og jeg kunne også klassificere dem. Nu kender jeg ikke lige koden for at klassificere et vindkryds, men lad os nu bare lave et eksempel her. Vi kalder dem ULV, V for vindkryds. Så trykker jeg her, CCS for selected, så har de altså fået den her kode, og så kunne jeg lægge dem i en gruppe. Jeg kunne lave en gruppe, jeg bare kalder vindkryds, og så sige type for selected. Hvis jeg vil have nummer på, så kunne jeg også det. Nu er det jo det første vindkryds, jeg laver, så jeg kunne kalde den 01. Så kunne jeg bare trykke ind, så overskriver det altså den kode, jeg har givet en gang. Går jeg tilbage i min liste og trykker refresh en gang, så vil vi se, at vindkrydsene dukker op, og de har fået deres egen gruppe med det navn, jeg gav den. Klikker ind, så har de altså fået det her, der ULV01, og klikker jeg videre ind, vil jeg se, så ligger alle mine vindkryds nu herinde, og de er klassificeret. Går jeg ind og klikker på en af dem, højreklikker og inquire, vil jeg se, at informationen er kommet på. Næste lille ting, vi skal kigge på her, det er, at når først, at jeg har ændret noget manuelt, så får det altså det her lille udråbstegn på, som betyder, at parten er locked. Det vil sige, at hvis jeg nu kører den automatiske CCS-klassifikationsmetode en gang til, så vil den ikke ændre på nogle af alle dem her, som jeg har lavet manuelt, fordi de har fået det her lock-nummer på. Den her lock kan man slå fra ved at klikke på den her unlocked, og så er de igen med i den automatiske. Så vi kan altså styre, om det, vi laver manuelt, skal forblive manuelt, eller det skal tilbage og køre med i den automatiske. Okay, så kunne der være en situation, hvor vi i modellen simpelthen gerne selv vil ind og klassificere nogle objekter. Det er ikke sikkert, at vi lige kan se dem her i vores liste, eller vi kan finde dem her i listen, men så kan vi altså gå ind direkte her i vores model og sige, jamen de her fundamenter, der ligger hernede i bunden, kunne jeg godt tænke mig at klassificere. Der ligger fire herover. Ligger fire herover, der er mage til. Jeg holder kontrol inde, så jeg kan markere flere på en gang. Der er markeret 8 nu. Så kan jeg så gå over her og sige get. Og så dukker de op i min liste. Og nu vil jeg rent faktisk kunne selekte de her 8 her fra min liste. Når de er selektet, så kan jeg altså også gå ind og give dem en kode. Vi kunne give dem en kode her for massive fundamenter.
og kalde den 01. Og så kan vi putte min gruppe også, som vi kalder fundamentsmassiv. Jeg trykker her på at give dem først min kode, og herover for at putte dem i gruppen. Igen, listen opdaterer ikke automatisk, så vi skal lige trykke refresh. Og nu er de her jo nummereret med CSS-kode, så nu skal jeg altså tilbage til min label herover, og der ligger nu den, der hedder massiv, fundamentmassiv, og herinde ligger mine 8 elementer, og er nu blevet også klassificeret. Det var alt for selve live-demoen. Jeg håber, det var inspirerende og noget, I kunne bruge. For som sagt at få fat i det her stykke software og teste af, så kan I gå til vores warehouse. Hvis I kommer op her, jeg tager lige værktøjet lidt væk her og går til warehouse. Her på Tekla Warehouse, der kan I egentlig bare søge på CCS. Og scroller lidt ned, så ligger vores værktøj her tilgængeligt. Klikker man ind, så kommer ind her, og der er en lille beskrivelse af værktøjet hernede. Derudover så har vi det, der hedder versioner for download. Der klikker I her. Og klikker lidt op. Upti. Nå. Har jeg lidt problemer her med warehouse? Vi prøver lige igen. Jeg kan godt se, at der står foran, der er lidt lag. Men lad os lige se, om vi kan komme ind igen her. Versioner. Ja, så lykkedes det. Så herinde under versioner, der kan I altså downloade selve værktøjet. I kan også få en user manual og instructions. Værktøjet kræver derudover en licens for at køre. Og som der står her i overskriften, så kan man altså require en licens ved at klikke på linket her. Det sender jeg direkte til vores hjemmeside for BuildingPoint Scandinavien. Og herinde ligger også en lille video af værktøjet. Men scroller I ned til bunden, så kan I altså hernede indtaste jeres data og trykke submit. Og så vil I kunne få fat i en trial-version og prøve værktøjet af. Det var alt for nu. Er der spørgsmål til dette værktøj? Thomas, ser du nogle spørgsmål i chatten? Nej, det er bare at bruge den raise hand funktion, hvis nogen vil snakke. Ja. Nej, da er det bare at tage kontakt. Hvis ikke der er nogen spørgsmål, og jeg kan lige give jer et minuts tid, hvis der er nogen, der er ved at skrive, så kan jeg imens lige fortælle, at ellers, hvis man er på vores warehouse, så kan man altså gå ind i vores gruppe, der hedder BuildingPoint Scandinavien, hvor vi har alle de extensions, som vi tilbyder og laver her i vores regi. Og herinde finder jeg altså også vores CCS-tool og mange af de andre værktøjer, som vi udbyder og laver i BuildingPoint Scandinavien. Det ser ikke ud som, der er nogen spørgsmål, så vil jeg bare sige tusind tak for denne gang, og tak fordi I så med. Vi ses igen en anden gang. Hej.